Hej Gunhild. Hej. Skal du med ud? Hvorfor? Jeg kan simpelthen ikke det. Jeg har bare haft sådan en helt vild skælvækkende oplevelse. Og hvad er det? Jeg kan simpelthen ikke snakke om det. Nej. Det tror jeg nok lige. Den bor helt inde i mit hjerte. Jamen nu har du sagt noget om den, så nu kan du godt lige fortælle den. Ja, Okay. ikke også? Så starter med at komme ind fra mit værelse. Og så fik jeg bare sådan et kæmpe chok. Fordi det så sådan en mega mus i min seng. Og jeg bare og lugte den med alt muligt. Ostepops og nødder. Og ost og kajsop og rugbrød og så prøvede jeg kødpølsemaden. Kødpølse, ikke? Kødpølse, det var mega godt kødpølse. Mega kvalitetskødpølse. Det er sådan friskjernet, ikke? Friskjernet kødpølse. Nå, men så kom den der kæmpe mus. Og så overfældte mig. Hvordan det?